Hej alle, og det er tid til ny trøst, ny opbyggelse. Den her gang i anledning af Allhelgen. Allhelgen, som jo for mange og med god grund er forbundet med vores forhold til de døde. Jeg havde egentlig i første omgang tænkt, at jeg ville have gået lidt sådan kirkehistorisk til værks, lidt idehistorisk til værks. Hvor kommer hele Allhelgen traditionen fra? Men så gik det op for mig sådan, det er der jo ikke noget trøst i. Jeg kunne ikke lade være med at tænke på min gode ven, som lige har mistet sin far. Jeg kunne ikke lade være med at tænke på min veninde, som har mistet sin for nyligt. Der vil heller ikke være nogen trøst i det for mange af jer, som savner nogen, som I har mistet. Og det kan jo både være bedsteforældre, forældre, venner, andre familiemedlemmer, og i værste fald dem, som også har mistet et barn. Det savn. Og med trøst, så mener jeg også, og opbyggelse, mener jeg jo også det gå på mod, der skal til. Og derfor frem for alt det her kirkehistoriske, som jeg selvfølgelig personligt synes er meget spændende. Men da jeg ligesom skulle til at fortælle om den, eller gå den vej, så tænkte jeg, der skal Kierkegaard til. Og ved Kierkegaard mener jeg her et kapitel fra den bog, der hedder Kærlighedens Gerninger, som er en analyse, en meget sådan pædagogisk, systematisk gennemgang af forskellige former for kærlige gerninger, ikke? Og lidt overraskende kommer så det her kapitel helt til sidst, som er den kærlighedens gerning, det er at erindre en afdød. For Kierkegaard er det at mindes, det at erindre, det at have et forhold til den døde som levende. Det er ikke bare en kærlig gerning, det er faktisk den mest uegennyttige, den mest frie og den mest trofaste kærlighed. Det er nogle ret store ord, men også nogle ord, der kan give en, på en eller anden måde bekræfte det er også lidt underligt, det er at være den levende, som forholder sig til den døde. Og det underlige er jo, at man ikke får noget igen. Man kan i hvert fald ikke forvente eller håbe på, at man får noget igen. Prøv lige at forestille jer ellers alle andre gerninger, man gør i sit liv. Der er der ligesom den her præmis. Det er uden morale, så at sige, for Kierkegaard. Men i de levendes relationer, der kan man ikke udelukke den her enten bevidste eller ubevidste forventning eller håb i, at når man gør noget godt, noget kærligt, så gør man det også, fordi der er en mulighed for, at man får det igen. Det er en form for genkærlighed, kalder Kierkegaard det. At gengældelsen er en mulighed, eller det kan også være, at gengældelsen er derfor hvorfor man gør det i overhovedet. Tænk bare på det at flytte for en ven. Jamen det gør man jo enten fordi, at vennen, der skal flytte, jo måske hjælpe en selv med at flytte en gang. Eller man gør det, fordi man håber, at den her ven, man nu hjælper, vil hjælpe en selv, når man en dag skal flytte i fremtiden. Man tænker jo ikke så meget over det, og det er jo i og for sig også godt at gøre, kærligt at gøre.
Men vi kan ligesom ikke helt afskrive, at vi gør det helt uden nytte. Helt uden at have den her gengældelse for øje, som Kierkegaard kalder det. Det kan være, det sker ubevidst. Det kan være, det sker bevidst. Men vi kan ikke udelukke, at den mulighed er der. At den mulighed er der, selvom vi ikke lægger mærke til den, den kommer jo måske til udtryk, når vi bliver skuffet. Ikke? Først i skuffelsen finder vi måske også ud af, at vi gjorde de her ting helt uden at have det her nyttige motiv for øje. Det er jo, at de ikke lever op til den forventning, at vi bliver skuffet. Det er så her, Kierkegaard siger, jo, men den ting der kan vi ikke fjerne fra den måde, vi gør ting over for levende. Men det kan vi i den måde, vi gør noget for den døde. Den døde kan ikke give igen. Derfor, at vi gør noget, at vi erindrer, at vi mindes kærligt om den afdøde, det eneste fremtidigt, det eneste forventelige i, at vi gør det, eller det eneste vi kan forvente, det er, at vi, den der erindrer, gør det samme i fremtiden. Den afdøde er på den måde ikke med i den her ligning her, som er, at jeg gør noget for, at jeg håber, du gør noget. Den afdøde ligger bare der. Og den afdøde siger ikke noget, så du kan heller ikke ligesom blive bekræftet i, at den afdøde er taknemmelig for det, du gør. Du får ikke noget. Den nytter ikke noget. Den er altså både, det kalder Kierkegaard det i hvert fald, håbløs, fordi den ikke kan forvente noget af den afdøde. Den er også utaknemmelig i sit arbejde, i sin gerning, fordi den afdøde ikke kan takke dig for det, du gør. Vil du derfor vide, om din kærlighed er uegennyttig, så skal du sammenligne den med, hvordan du erindrer den afdøde. Det næste er jo så, at Kierkegaard siger, at det også er den mest frie. Og ved det, der mener han, at i alle andre relationer igen, i hvert fald i forholdene mellem levende, der er det jo sådan, at vi er, eller andre gør det, som Kierkegaard kalder afnøder den kærlige gerning. Det vil altså sige, at der er nogen, der gør noget nødvendigt. Du kan selvfølgelig undskylde og lade være med at hjælpe det, der er nødvendigt, men du bliver gjort opmærksom på det. Det, at du bliver gjort opmærksom og så gør det, det vil Kierkegaard sige er, at det ikke er helt frit, for du blev gjort opmærksom udefra. Det kom ikke fra dig selv. Hvis det var fra dig selv, uden der var et eller andet, der havde triggeret det, så at sige, der var det en kærlighedens gerning, der var helt fri. Og her med de her to eksempler, det uegennyttige og det frie, så sammenligner eller bringer Kierkegaard egentlig babyen, det ufødte barn ind, som på mange måder kan sammenlignes lidt i den måde, vi forholder os til det barn, hvordan vi elsker det ufødte barn der. Altså tænk på nogle forældre, som jo, de elsker jo allerede det der barn, inden det er til. Kierkegaard vil kalde det ikke værende. Og det kan jo heller ikke give noget, vel, til forældrene. Det ligger jo bare der. Det er et meget ensidigt forhold. Et barn kan jo heller ikke på den måde sige, jeg har brug for, og så gør man jo det. Men her vil Kierkegaard affeje det at sige, selv i det ufødte barn ligger der jo en forventning om det fremtidige. Forældrene kan jo ikke lade være med at
forvente en glæde, der kommer af det, de gør lige nu. Selvom de ikke får noget igen lige nu. Derfor er selv barnet der i fremtidens mulighed for gengældelse. Der er den kærlighed til barnet ikke helt uegennyttig. Og selvom det er en projektion, som barnet ikke er skyld i, så kan barnet jo også efter det er født, og det har noget at gøre med den frie kærlighed. Den kan måske ikke sige, hvad den kærlige gerning er for den, men den kan gøre opmærksom på sig selv. Barnet kan græde. Og her er der jo en kæmpe kontrast til den afdøde. Den afdøde er helt stille. Ja, det kan føles som om, eller Kierkegaard siger, at den afdøde gør jo nærmest alt for at blive glemt. Og det bringer os så mod det sidste, som er, at det måske også er derfor, at kærlighedens gerning, at erindre den afdøde, også er den mest trofaste kærlighed. For det kræver noget. Ja, den levende er faktisk den, der på egen hånd skal være tro, skal holde den døde i live nærmest i det forhold her. Fordi den døde kan ikke noget som helst. Men alt det, som handler om at være tro, det hviler jo også på det må vi huske, at man har lovet hinanden noget. I det her tilfælde, den sætning, jeg vil aldrig glemme dig. Det har man jo sagt under begravelsen til den afdøde. Det er et løfte, og det er også et løfte, jeg vil aldrig glemme dig. Det kan man jo i og for sig også sige, det er noget, man har givet til andre, eller jeg vil altid elske dig. Lad os bare tage kæresteforholdet som eksempel. Hvor ofte oplever man ikke der, at man ikke kan holde det løfte? Og der kan man jo sige, jamen, jeg kunne ikke leve op til det løfte, min partner forandrede sig jo. Den sætning har man jo hørt. Han forandrede sig. Og i det tilfælde kunne man jo aldrig finde på at sige, at det nok var en selv, der forandrede sig. Eller man kan jo nok oftest, man siger jo nok oftest her, i det min partner forandrede sig, der var jeg jo nødt til at forandre mig også. Jeg kunne jo ikke forblive den samme. Derfor kunne jeg jo heller ikke holde mit løfte. Den forandring der, eller det brud på løftet, man havde givet, den undskyldning, som var, at den anden forandrede sig, det kan man ikke bruge imod den afdøde. Så hvis man derfor mærker, at hvis man ikke lever op til det, jeg tænker ikke på den døde mere, jeg har glemt den døde, er det så den dødes skyld? Er det så fordi den døde har forandret sig, siger Kierkegaard her? Og svaret er jo nej, det kan kun være min forandring. Og derfor er det også mig, der har brudt, eller må anerkende, at det er mig, der ikke har holdt det, jeg har lovet. Modsat, hvis man bliver ved med at holde det løfte, jeg vil aldrig glemme dig, der kan man jo også være sikker på, at det skyldes, jeg ikke har forandret mig. Og det er jo det, som man må erkende, er det svære, det underlige og erindre den afdøde, er jo, at der sker så meget i ens liv. Hjernen bliver fyldt op med noget andet, og samtidig gør den afdøde jo intet for at gøre det nemmere for en. Der er ingen hjælp at hente. Det er et sammenhold, som man alene holder sammen. Men det er jo også den største troskab. Nu har vi altså kommet nærmere det, at den kærlighedens gerning, det er, at erindre den afdøde, er den mest uegennyttige, fordi det ikke nytter en selv noget. Det er den mest frie, fordi at man ved, at den kommer fra sig selv.
Og man ved, at det er den mest trofaste. Fordi at hvis noget ændrer sig i det forhold, der er mellem mig og den afdøde, ja, så skyldes det ikke den døde, fordi den døde er uforanderlig. Det er ikke tilfældigt, at Kierkegaard lægger det her kapitel om at erindre den afdøde til sidst i hans bog. For han slutter kapitlet med at sige, at hvis vi ser på den måde, vi erindrer den afdøde på, kigger på den som en kærlig gerning, jamen så kan vi faktisk bruge den som en målestok. Ikke bare en målestok, men faktisk den bedste målestok i alle vores måder at være kærlige på. Det vil sige, at vi kan bruge den hver gang vi i og for sig gør noget for de levende. Hvis man derfor gør noget, og man er i tvivl om, det er uegennyttigt, altså man gør det uselvisk, og man er i tvivl om, det man gør er frit, er trofast i ens relationer med levende mennesker, jamen så tænk på, om du gør det samme for dem, om du forholder dig lige så uegennyttigt, lige så frit, lige så trofast, som i din relation til den afdøde, du erindrer. Når man ved det, så er det at erindre den afdøde en vild ting, og en ting, som gerne må være til. Vi er ikke gode til at tale om den døde, bare det vi savner den døde. Vi har lidt berøringsangst, i Danmark i hvert fald. De døde bliver gemt af vejen på en eller anden måde. Eller vi er bange for at gøre folk kede af det ved at bringe de døde frem. Men se her, hvordan Kierkegaard siger, at det skal vi. Ikke kun fordi det er stort at elske den afdøde, at erindre den afdøde, men lige så meget fordi at det er den relation, det forhold, den måde, som lærer os, hvordan vi skal elske de levende. Det må være den trøst og den tale til opbyggelse, som findes særligt på en dag som Allehelgen. Og her til slut til alle jer, som har mistet og som savner, men af den grund også erindre uegennyttigt, frit og trofast, at blive ved med det. Den kærligste gerning at erindre en afdød. God Allehelgens aften og Allehelgen til jer alle.